hallo? Hvem er det her? Du snakker med Peter Ravn. Jeg kommer fra Telesin Incorporated, og vi sælger medicin, som forbedrer ens livskvalitet. Ja, det er Rasmus Føller. Hvem er det her? Hej, jeg hedder Peter Ravn, og jeg kommer fra Telesin Incorporated. Nej, er det nu jeres dumme fucking pillefirma, der ringer til mig igen? Grunden jeg ringer i dag, det er, at vi sælger medicin, som forbedrer ens livskvalitet. Ja, og vi har en del kunder, inklusivt mig selv. Er du færdig med at snakke? Det er så urimeligt. Hele jeres bund i konstant jabber derude af. Altså, hvad fanden? Kunne du være interesseret i det? Okay, jeg ved ikke om baseret på min reaktion, at du måske tyder på, at jeg ikke vil have jeres pis, mand. Fuck af med dig. Dræb dig selv og aldrig ring til jer. Hvordan har du det i dag? Fint nok, men hvem er du? Er det ikke godt nok, Rasmus? Jo, er det dig telefontilværker? Du ved ikke, hvad jeg har sagt til dig med, det ikke? De seneste dage er der kommet flere henvendelser om bivirkninger ved præpareret Talasin. Produktet er blevet lanceret tidligere på ugen som et middel mod stress. Flere brugere fortæller nu om uro. Myndighederne oplyser, at sagen undersøger. English, motherfucker! Do you speak it? Bald? Does he look like a bitch? Does he know who we are? You remember your business partner, man. Hamburger! No, what kind of hamburger? In the kitchen. Hamburger. Hallo, du snakker med Rasmus Møller. Hej Rasmus. Vi snakkede sammen tidligere. Kan du godt huske det? Jeg har ikke snakket med dig. Tænk dig rigtig godt om. Der var altså kun en telefonsælger. Bingo, Rasmus. Hvem er du?
Hold nu væk! Ved du, hvad det værste er? At jeg er den eneste, som ved, at du dør i nat. Oh.